ben og arme og flægter rundt, så ved vi godt, at det gør ondt, og vi skal videre og så indtil kampen slutter, så vi skal synge. Hvad var det, der hørte i dag? Det var det for Halloween, ja! Store tasker. Hvad var det, der hørte i dag? Det var det for Halloween, ja! Store tasker. Det er det Halloween. Lige præcis, Randers FC på scenen, og Anders Egholm, ham kender vi jo, han er jo fantastisk i en bagkæde, ham har vi virkelig haft brug for. Men der er faktisk en historie, fordi hvis Anders han ikke var blevet fodboldspiller, så var han blevet sanger. Det er på hele året, de siger, han er fantastisk med en guitar. Og der er også noget med, du gerne lige vil synge en lille sang, Anders. Jamen, jeg tror gerne, drengene de vil bakke mig op på en lille sang, vi lavede. Jamen altså, da vi startede op i januar, der var vi jo håbløst bagefter. Og vi skulle bruge lidt humør i stemningen i truppen, så jeg skrev en lille sang, og heldigvis så holdt den stik. Det var rimelig optimistisk, men det skulle det jo være. Vi bliver oppe i år. Vi bliver oppe i år. Den 11. januar startede Randers op, for det var ikke godt. Vi holdt 4 timers møde, nu skal Ove have en bøde, det var slet ikke godt. For vi skulle løbe hver dag, til vi fik ondt i vores bager, det var slet ikke godt. Men vi bliver op i år, det bliver godt i år. Vi bliver op i år, det bliver godt i år. Den 9. februar skulle vi ned og have det ret, og det var rigtig godt. For vi skulle ned og spille bold, så det skulle med løb og bold, det blev rigtig godt. Og når vi kom hjem igen, startede Sassligaen med venner, det blev super godt. Super godt! Vi bliver op i år, det bliver godt i år. Vi bliver op i år. Ove har noget godt i år. Og så er vi nødt til at slippe dem her på scenen. I har været fantastiske. Tak for et fantastisk fremmøde. Nu er der champagne og kransekage herovre på Rådhuset, som spillerne de trækker over til. Men er vi alle sammen klar på Essex Park til den næste Superliga-kamp? Det tror jeg nok, vi er.